husk at subscribe. Og velkommen til den her video. I dag så er mig og hende her og ham der manden der. Vi kan se hvem det er, der kan have flest skeer på hovedet. Hvem vil gerne starte jer? Nej. Det var ham her først. Det var den her mærkelige mand først. Hvad fuck skal jeg lave? Kom lige herhen. Se, du skal sådan tage skærene på panden, eller næsen, eller haner, eller et eller andet i ansigtet. Du kan også tage dem på øjnene. Okay. Ja, du starter med en. Nej, ikke op i håret, ikke op i håret. Nej, det må du ikke. Jeg tror sgu det selv. Han. Ja. Indtil de vælter, så er du stadig i gang. Ja. Og så langt du en Men så. Vi har altså kun 4 skeer. Ja, de var til vask. I vasketøjsko. Han har malle på. Jeg gjorde det! Min tur. Så er det min tur til det. Jeg vil gerne lige starte. Jeg ved, jeg kan få dem på alle sammen. Jeg ved, jeg kan få dem alle sammen på igen. Ej, det føles altså ikke så godt, det der. Jeg ved, jeg kan få de alle sammen på igen. Jeg ved, jeg kan få de alle sammen på, når det er min tur igen. Okay, det er klart godt. Han ved ikke bare, hvor ikke han skal putte den ind. Ja. Det må man nemlig ikke. Det heller. Giv mig en ske til sidst. Der er en ske. Man kan næsten ikke se mig. Tror I, han kan? Seriøst? Hjem. Ja! Han kan det hele. Han går. Så er det helt den mærkelige piges tur. Sådan. Lige der. Kom i gang. Nu. Hej, smukke. Den anden. Er du pæn, eller hvad fuck er du? Ja, for det er den røde. What the fuck? En mere. Hun kan godt få den på. Jeg ved, hun kan. Den sidste. Nej. Og hvis jeg savner dig. Her med alle. Ja, vi kunne alle sammen. Nej, flere med det. Hvis jeg ikke har sagt det før, så er det den, der taber, skal have en straf. Se! Jeg kan sidst. Okay. Jeg vil gerne prøve det. Jeg er god til det. Nej, det igen. Ej, for Nu skal vi, der får straffen. Vi skal lige finde ud af straffen først, ikke? Så vi vender lige tilbage, når vi får lige. Nu når der ikke rigtig var nogen af skærene, der faldt ned på nogen af os, så har vi aftalt, at vi laver sten til papir. Taberen skal spise en hundekiks. Det er altid mig. Sten, saks, papir, nu. Fuck. Sten, Saks, papir, nu. Ja. Du skal også tro. Ja. Så nej, jeg er ikke klar. Jo, du er. Der vandt. Ja! Jeg skal spise en hundekiks. Hvorfor er det mig, Sander? Vi vender lige tilbage, når vi har fundet den. Så har vi fundet en hundekiks. Og vi har fundet en taber. Som Marle, hun skal spise. Og lige også en lille våssevæt her, som Marle, hun lige kan spytte ud på. Okay, jeg tykker kun på den. Ja, Hvis I kigger tilbage på shorts video, så har mig og Sander smagt en før. Det smagte fandme ikke godt. jeg tykker kun på den én gang. Nej, ikke engang. 5 gange skal du tykke på den. Nej, jeg tæller til 5. 3. Nej, Ikke ikke 3. 1. Jo, nej. 1. Det gider ikke. Så kan du have 2. 2. Nej, 1. 2 bare.
To gange. En. 2. Vi har Vi kan lige være, når det er, hvad hun lige har bestemt sig. Det er kun 10 på den en gang. Ja. Så tag den. Hvad er der inde i? Hvad er der inde i? Ja, Tre. fløjten. Nej, ikke endnu. Jeg skal helt tæt på kameraet. 3, 2, 1. Ej, jeg kan ikke. Jeg tager. Kan godt. Så er du sej. Så tror jeg, måske du er sej. Okay, hvad får jeg? Du får ikke en skid. Jo. Kom. Du får noget slik med mig. Kom nu. Okay, det lover du. Ja. Yeah. Jeg tager ikke. Hvis du... 2. Jeg kan ikke. Nej. Hvis du kan, så er du fortabt. Du er glad, hvis du ikke spiser 2. Hvis du ikke spiser den her om 5 sekunder, så skal du spise 2. 5, 4, 3, 2, 1. Det er en straf. Så der var lige, hvad smagte den af? Altså, det smager lidt salt i det. Smagte for dag, hvordan? Den er lidt saltet og så lidt... Det smager pis. Det er sådan lort. Jeg har så lige har vi smagt smagt den før. Ret mange gange faktisk. Men så var det. Håber I kunne lide videoen. Så vil jeg se jer igen næste video. Hej. Hej. Og fuck